Det er Afghanistan, ikke? Far, rejser du igen? Det er for at sikre og hjælpe civilbefolkningen, så de kan få et liv, så de kan genopbygge deres land. Hej, skat. Og du har det godt? Jeg har det fint. Vi skal have lagt en sonde på ham. Din mor, hun er her hele tiden. Det må gøre et andet. Hvornår går far hjem? Pas på, så falder! Så siger jeg ved, hvem der er derinde! Jeg skal oplyse dig om, at du er sigtet for at have bombet et civilt mål, og derved forårsaget 11 civiles død. Men hvad fanden skulle jeg have gjort? Det handler ikke om, hvad du skulle have gjort, Claus. Det handler om, hvad du gør nu.